Hej og velkommen til Luna Hobby. Hej Mona. Det er godt, at I lige tjekker ind nogle af jer, så jeg kan se, at der er hul igennem, at den ikke bare tæller. Dejligt. God aften og velkommen til alle sammen. Jeg kan se, at tælleren kører stadigvæk, så vi venter lige et lille øjeblik. Hej og velkommen til alle sammen. Og det bliver ved med at tælle, det er dejligt. Imens den lige tæller, så kan jeg lige finde noget her om jeg kan. Nu har jeg fundet noget frem sådan. Så kan jeg åbne her og så. Dejligt, I gider at kigge med. Så tror jeg, vi er ved at være der. Har lavet 2 bokse, som du så hos mig. Ej, hvor godt, Maj-Britt. Dejligt. Nu tænker jeg, at vi er ved at være der. Så vi bakker lige en lille smule baglæns. Sidste gang, der lavede vi jo til denne her A5 størrelse, hvor man kan få 2 styks for 20 kroner. Det var det, jeg skulle sige. 2 styk for 20 kroner. Og hvis man skal finde den hurtigt, så skal man bare op i søgefeltet inde på Luna Hobbys hjemmeside skrive SS124. Så burde den komme. SS124. I dag laver vi til denne her, som hedder 15 x 15 cm. Der er 4 i en pakke for 25 kroner, hvis jeg husker ret. Den hedder SS126. Så har vi også den her, der hedder A5 SS125, hvor der også er 4 i en pakke til 25 kroner. Den kommer vi til at lave senere. Jeg ved ikke, om det bliver næste gang, jeg går live, vi laver den. Det kommer også lidt an på, sådan, hvor meget stemning der er for, at vi også laver i denne her størrelse. Fordi principperne er lidt det samme, som jeg kommer til at gennemgå. Det vi lavede sidst, det var denne her kasse, som ser sådan her ud hos mig. Sådan her. Det man skal lægge værk til på denne her kasse, det er, at jeg har nogle samlinger her, som nogen måske synes er uheldige. Det må man gøre op med sig selv, og man kan finde en bedre måde at samle på. Denne her, den hænger helt sammen i hjørnerne. Nu skal jeg vise jer en anden model, og det bliver den måde, jeg laver den i dag. Og det er simpelthen for, at I har en mulighed for at bestemme, hvordan I gerne vil lave de her æsker. Her vil I kunne se, at der bliver det samlet. Det er da helt vildt, som jeg lige fik en tus i halsen her, eller blev tør i halsen. Denne her, den er samlet, så man kan se hjørnerne hele vejen rundt her. Og som sagt, det er det, vi kommer til at lave denne her gang. Det er den også her. Jeg kan... Jo, det kan jeg godt. Det kan jeg faktisk godt. Aha, sådan. Godt så. Jeg skulle sige, jeg kunne ikke huske, hvordan jeg fik den her sådan lidt pænere samling, men det kan jeg faktisk godt nu. Fordi jeg sidder lige og kigger, hvad det er, jeg har gjort. Så, yes. Men det er den her måde, vi kommer til at samle den lille på. Så jeg sætter den lige først
Og det her, det er det, jeg kalder den lille. Så imens jeg stille og roligt går i gang, så hvis man kan skrive samtidig, så må I gerne i kommentarfeltet skrive, skulle jeg til at vende den, så I kunne se den foran min iPad, om I også godt kunne tænke jer, at der blev lavet en live på denne her, som er A6 størrelsen. Det er ikke den, vi laver i dag, men I kan bare skrive A6, hvis I synes, vi skal lave live på den. Jeg lyder næsten som præsten. Han fik host under prædiken. Og som sagt, den vi laver i dag, det er denne her. Holder den lige lidt op, så man har en mulighed for at tjekke den. Og jeg skal nok lige rykke, så I kan se det hele. Det er altid svært, når man gør det her. Yes, nu kan I godt se. Der, så skal jeg helst ikke rykke mere. Jeg pakker lige den her ud, fordi det første, man skal gøre, når man skal lave sådan noget, det er, at man skal lave sin lille tegning, sin lille skitsetegning. Og grund til, at jeg også viser den del, det er jo fordi, så har I mulighed for selv at lave noget i andre størrelser. A6, A6, A6. Super. Fint. Så fint. Dejligt. Det jeg gør, og I skal nok få en tegning bagefter. Jeg sætter lige den her. Det er, at jeg starter altid med lige denne her ting, jeg skal arbejde med. Og så finder jeg et eller andet målebånd, og så måler jeg den. Den er 6 bred, og 6, det kan jeg ikke lave den på, så jeg bliver nødt til at lave den lidt større, så jeg lægger en kvart til. Så bredden, det vil sige denne her vej, der er den 6,25 i det, jeg skal arbejde med. Så vender jeg den om. Og jeg måler hernede fra bunden og op. Og I kan jo sagtens, hvis I gerne vil arbejde i centimeter, så måler I bare og beslutter et centimetermål. Jeg arbejder jo i tommer. Så beslutter jeg, at den skal have en højde, og jeg rykker den lige her ud til kanten. Fordi jeg vil gerne have, at den kommer sådan rimelig højt op her, så jeg vil vælge en højde, der hedder 4,5. Så skal jeg lige finde mit midterpunkt her. Og det skal jeg nok regne ud bagefter. Men man kan se, hvis jeg havde 4,5, det er sådan et godt stykke op i knappen. Så for at finde det sted, hvor at jeg gerne vil have, at den skal have det her lige stykke, som vi har på den anden, så kan jeg jo beslutte, om jeg vil gå helt ned, altså en tomme ned. Det vil jeg ikke, det synes jeg er for langt væk. Fordi flappen, den slutter lige præcis ved 4. Så jeg hopper ned til her. Og jeg startede på 4,5, så nu kan jeg tælle kvarte. Der er 1, 2, 3 kvarte. Så punktet hernede, den der vej, det vil være fra topkanten herop, der vil det være 3/4. Så skal man også lige beslutte, hvor bred vil man gerne have, og nu vender jeg den lige om igen, hvor bred vil man gerne have den her omkring plastikken. Og hvis jeg nu sætter 3 sådan ud fra cirka spidsen, så godt jeg nu kan, der hvor jeg tænker. Det kan jeg faktisk godt se, fordi her står der 6. Så hvis jeg sætter den her i spidsen, så kan jeg måske prøve at vurdere, hvor bredt vil jeg gerne have, at det her hul egentlig er. Og jeg tænker, at det her hul, det skal have en bredde på 1 tomme, altså en halv på hver side af det, der er midten lige her. I skal ikke tage jer af selve målet, men hullet skal være en, så det kan jeg, eller ikke hullet, det skriver jeg lige sådan, at den skal være 1 her. Og det er lige med en halv på hver side af midten, men det skal vi nok, I skal nok få en rigtig tegning, og I får den ikke helt til slut, I får den lidt før. Men det er bare sådan lige, det er nogle grundtal, jeg vælger at sætte på her, så jeg har bestemt, at min æske skal være 6,25 bred og 4,5 høj. Det er mit udgangspunkt. Så tager jeg min skæremaskine ind her, og nu vil I opdage på skæremaskinen, at... nej, ikke på skæremaskinen, undskyld.
I vil opdage, når jeg vender mit karton om, så har jeg allerede lavet nogle markeringer, fordi vi skal udnytte det her stykke chipboard bedst muligt. Det er 12 x 12. Jeg tror faktisk, når jeg måler med den her, så er den en lille smule mindre end 12 x 12. Men det gør ikke noget, at den er en lille bitte smule mindre. Min lineal går lidt ud over kanten, men det er okay. Det første, jeg vælger, det er, at jeg ved, at bredden skal være 6¼ Så jeg starter med at tage mit chipboard og finder målet 6¼ Nu har jeg tegnet det op på forhånd ved hjælp af min lineal. Så nu lægger jeg den lige her, så den får 6¼ Og ifølge den her, så er den faktisk lidt mere end 6¼ fordi det plejer at være lige her ved stregen. Men jeg går med det mål, jeg har tegnet, og skal bare lige tjekke hernede, at den sidder, hvor den skal. Jeg ikke skærer skævt. Så når jeg bruger sådan en skæremaskine her, så den her Tim Holst skæremaskine, den er altså super god. Der findes også andre, man kan bruge det i, men det her det er faktisk den bedste. Kunne du lave en kasse med opbevaring af stempler? Ja og nej, Mia, fordi hvilke stempler? Hvor stor skal kassen være? Altså man skal jo træffe nogle beslutninger om, hvor skal man bruge kassen? Skal den stå på bordet? Skal den stå i en hylde? Hvor dyb er min hylde? Vil jeg bruge hele bredden af min hylde? Hvad er det for nogle stempler, der skal være i? Hvor brede er selve stemplet? Hvis vi bare tager noget jeg har lige ved siden af. Hvis vi legede, det var stempel, så er der jo nogen, der er i den her bredde. Noget andet er i sådan en bredde her. Eller mindre. Så grunden til, at jeg siger ja nej, det er fordi, det kommer meget an på, hvad er det, man gerne vil. Men jeg har lavet masser over på Susannes gruppen. Har jeg lavet flere forskellige æsker. Blandt andet sådan en æske, jeg har her. Og så nogle lidt mindre æsker, som jeg har her. Så prøv at gå over og kigge på Susannes siden under det, der hedder opbevaring, og se om der er noget, der kan bruges der. Og ellers så kan man jo bruge de her principper, jeg arbejder med nu. Men først, vi skærer den ved 6¼ Og man kan altså ikke undgå, at chipboard rykker sig en lille smule, så jeg håber, at jeg rammer nogenlunde min streg. Det gjorde jeg også sådan nogenlunde. Men jeg siger, at det her det er 6¼ Så lægger jeg lige det andet stykke til side. Så havde jeg jo besluttet, at 4,5 det var højden på min æske. Så nu har jeg bredden, så nu skal jeg have højden. Så derfor så skærer jeg denne her 4,5. Jeg finder lige mit målepunkt her. Og så holder jeg godt ved, og så skærer jeg 4,5. Så for god ordens skyld, så vender jeg den her om, og så skærer jeg 4,5 igen. Og jeg kan godt lide at skære op, fordi så rykker min karton sig mindst muligt. Så vi lægger den her, og så skærer vi 4,5. Sådan her. Så 2 stykker af 6¼ gange 4,5. Det bliver, hvad hedder det? Nu skal jeg lige tænke mig om. Det bliver forside og bagside på min æske. Så har jeg et stykke tilbage. Det skulle gerne være 3 eller sådan cirka. Det er det også. Det skal være min bund. Så nu har jeg allerede 2 sider og en bund af min æske. Så skal vi have lavet det her stykke, vi skal have i midten. Og bredden er 3. Så vi skal lave noget, der er 3, og så skal det være 4,5 i højden. 3 gange 4,5. Jeg kan lige skrive 3 her, at det hedder resten. Så 3, og højden var 4,5. Det står her over 4,5. Denne her vej. Godt så. Nu tager jeg så reststykke kartonet, og så deler jeg det ved 6. Fordi hvis jeg deler det ved 6,
så får jeg jo noget, jeg kan dele på midten til 3. Jeg skal nok lige svare på det spørgsmål, der kom bagefter. Og jeg har lavet en streg, så derfor så skærer jeg ved den. For det her stykke chipboard er en lille smule mindre. Det her, det skal vi ikke bruge. Den anden her, det er den, der er 6. Den vender vi om, fordi nu laver vi højden. Og højden hedder 4,5. Så den tager vi lige først. 4,5. Og jeg går efter min streg herude, så det kan godt være, at jeg er lidt skæv i forhold til målet. Men jeg tager stregen her. Sådan her. Det her stykke, det tænker jeg ikke, jeg skal bruge til noget, men man kan jo gemme det, hvis man synes. Så nu er den 4,5 gange 6. Men jeg skulle bruge bredden på 3. Så derfor så vender vi den om her. Og så skærer vi den sidste her på 3. Så nu har vi 2 stykker på 3, og nu skal I nemlig se. Nu rykker jeg så lige her. 6,25 gange 4,5. Den stiller vi op. 6,25 gange 3, og en mere som på den modsatte side. Så nu har vi dem. Så havde vi nogen, der var 3 gange 4,5 og 3 gange 4,5. Så nu har jeg faktisk lavet æsken. Det eneste, jeg mangler, det var det her ligesom hul i midten, vi har besluttet, vi skal have. Og så skal jeg nok lige se, hvad det var. Hvor tykt er mit chipboard? Jeg vil tro, at det er det, der hedder 2 mm. Det er det, Luna Hobby har. De har kun én tykkelse chipboard. Tidligere de har haft flere større tykkelser, men mig bekendt, så har de kun én. Og jeg tror, det er 2 mm. Det skal helst ikke være meget mere end det, for så bliver det næsten umuligt at skære. Så nu tager jeg en af mine forsider her. Eller en af dem, der er forsider. Og så tager jeg igen mit måleværktøj. Det er denne her. Halvdelen af 6,25, det vil være 1/8. Så jeg skal finde 3/8 her. Så den laver jeg lige en markering på. Og jeg går lige lidt længere ned, og så laver en markering til. Lige se, om den var god nok. Den var lige hoppet lidt op. Det gode er ved sådan en lineal her, det er, at man har det her lige stykke til at finde sine punkter. Ja, der. Så kan man lave sådan en streg. Så nu har jeg stregen. Så besluttede vi, at den skulle være 3/4 nede. Så jeg siger 1, 2, 3. Den har vi her. Så jeg rykker den lige lidt ud til siden, og så finder jeg mine 3/4 over i den anden side. 3/4. Og så tager jeg igen den her og sætter på. Og nu lander den jo så på 1/8, altså en 8. ved siden af et helt tal. Så man kan vælge at lade den ligge parallelt med her, eller man kan tage den her og for eksempel lægge den på 4. Så herfra, nu flugter den her. Så besluttede jeg, at det skulle være en halv tomme på hver side, så det tegner jeg bare i fri hånd. Det blev lidt for langt, så vi laver lige en markering. Så nu har jeg lavet en halv på hver side. Så denne her hedder 3/4, og denne her lille del hedder en halv, og herover hedder den også en halv. Jeg skal nok få det på en fin tegning. Det jeg så gør nu, det kan man vælge at gøre med sin skæremaskine, eller også så kan man gøre det med sin saks. Og jeg gør det med min saks, så jeg finder mit hjørne her, og tegner en streg op til det her hjørne. Og det samme gør jeg på den modsatte side. Hjørne. Og tegner en streg op til hjørnet. Så nu har jeg bestemt, hvor det her hak skal være. Og jeg tager bare en god stor saks. Og så klipper jeg. Der kan selvfølgelig være nogle af jer, som mangler nogle kræfter i håndleddet. Så prøv om I kan skære det enten med en hobbykniv eller andet.
Eller måske kan det være, at I kan lokke jeres mand eller bedste veninde til lige at klippe det for jer. Fordi det kan godt være lidt svært at skære, og jeg synes, det er nemmere at klippe. Men det er nok, fordi jeg er lidt den gamle skole, så nogle ting er det bare nemmere at gøre i hånden. Så nu har jeg klippet de skrå, så flytter jeg min saks her ind. Og det behøver ikke være noget skønhedsklip. Og bliver det en lille smule skævt, så pyt. Så klippede jeg ind, og jeg kom til at klippe lidt længere, end jeg skulle. Men det gør ikke noget. Nu har jeg lavet mit hak. Så inden jeg går videre, så tjekker jeg lige. Nu tager jeg min kuvert og trykker det sådan godt ned her, og så løfter jeg det lige. Så kan I se den afstand, jeg får her. Den blev lige lidt skæv. Sådan, eller så er det kuverten, der er lidt skæv. Det kan også godt være, at kuverten er lidt skæv fra min vinkel. Men nu har jeg flappen fri hele vejen rundt. Jeg har noget luft i begge sider. Grunden til, at jeg lavede den i træ, jeg kunne godt have lavet den meget dybere, hvis jeg ville det. Men det er simpelthen fordi, at jeg har jo regnet ud på de tidligere, at hvis man har den i træ i bredden, så kan der være 10 lommer med noget sådan pænt fylde i. Så I er velkommen til at lave den bredere. Her har jeg bare udnyttet kartonet. Så nu har vi faktisk skåret det, der skal til her. Og jeg lægger det lige op på bordet, og så skal I nok få min tegning. Så jeg har min forside. Nu skal jeg lige tænke mig om. Det var sådan her, vi gjorde sidst, for så kunne det være der. Så en forside, en bund, en side den ene vej, rykker lidt let, en side den anden vej. Ved I hvad? Det kan godt være, den godt kan være den her vej. Vi vender lige igen. Det er nemmest, når man kan få mest muligt på skærmen her, så jeg skal lige se, hvor langt op vi kan kigge. Det kan vi godt der. Sådan, sådan og sådan. Jeps. Og så de her ude i enden. Og det virker som om, den der måske er en lille smule bredere, men det er altså ikke jordens undergang. Det er der ingen, der ser, når vi først får den samlet. Så det her, det er faktisk vores æske. Og nu skal I få min tegning, hvor I kan se målene på. Og ikke min lille håndtegning her. Sådan. Og så var der nogen, der forleden dag sagde, at det var for småt, man ikke kunne læse det. Når man har taget sit billede, og det kommer ned i hjørnet, så kan man zoome det op, så man kun får den del af fotoet, man gerne vil have. Så I kan lige lave et klik eller to. Jeg sidder lige her og kigger rundt. Kigger rundt. Jeg kan faktisk ikke huske, om I sidste gang til den store nåede at se min tegning. Jeg er faktisk blevet lidt i tvivl. Så nu lægger jeg den lige, hvis der skulle være nogen, der ikke fik et klik sidst, eller jeg glemte at dele den, for det kan jeg faktisk ikke huske. Jeg skal lige regne den lidt ud, så den ikke krøller sig. For jeg havde den lige ved siden af. Så det her, det er til A5-kuverterne. Så nu kan I lige klikke lidt på den. Princippet er lidt det samme. I skal bare ikke kigge på de mål, der står herude. Så der kan jeg lige holde hånden lidt for, så man ikke bliver snydt af de her mål. Og så klikker I bare. Og så igen zoome ind. Super. Og nåede man det ikke, så må man lige gøre det bagefter, spole tilbage og se, hvad målene var. Så putter jeg lige det her i min plastiklomme igen, så jeg har styr på det til næste gang. Jeg selv skal lave en sådan. Det vi så skal nu, det er, nu skal vi finde noget mønsterkarton. Og jeg bruger jo, og det skal jeg så lige uddybe lidt, fordi det er der nogen, der har misforstået. Jeg bruger Florence
smooth karton, og den farve, der hedder Poppy. P-O-P-P-Y. Det er ikke et kartonmærke, det er en farve. Kartonmærket, det er Florence, og den, der hedder Smooth. S-M-O-O-T-H. Og så hedder den Poppy. Det er den, jeg kommer til at pakke ind med, fordi det ved I jo godt, at synes hun har noget med rødt. Og nu gør vi det anderledes, end vi gjorde sidste gang. Så det vi gør, det er, nu har jeg de her elementer. Nu kan jeg godt bare flytte dem, så tænker jeg, at det har I helt styr på. I første omgang, så fjerner jeg den, der er min bund. Den lægger vi til side. Så koncentrerer vi os om de andre. Alle delene, jeg skal have lavet her, de skal have noget luft udenom. Det her vil jeg sige er for lidt, så derfor vil jeg vende den sådan her. Og I skal huske, herinde skal der være dobbelt. Så nu lægger jeg dem lige sådan her. Og vi tager lige, den kan ikke være der, kan den være der? Det kan den godt. Det kan den godt. Så på det her ark kan jeg få 3 ud af 4 dele puttet på, men jeg kommer til at bruge noget mere karton. Så ved jeg ikke, om der var nogen, der så sidste gang, så rev jeg toppen op af denne her lille flaske, som jeg har bogbinderlim i. Altså der sidder sådan en lille metaldut. Det er sådan nogle forskellige udgaver, jeg har. Men jeg fik simpelthen revet toppen ud, da jeg skulle prøve at prikke hul igennem. Så tog jeg sådan en... Jeg vil rive det hele ned her. Så tog jeg sådan en... Hvad er det nemmere at se på dem her måske? Så tog jeg sådan noget... Nogle gange, når man køber forskellige tøjdele, så er der prismærker på. Og de sidder med sådan nogle... plastikdutter her. Hvis I har flasker med nåle i, eller I har det, der hedder acetate, Accent, Glossy Accent, så anbefaler jeg, at I gemmer de her, og de er i forskellige størrelser, så det skal man lige være opmærksom på. Men jeg kan se, at jeg puttede den i sidste gang, og den har bare stået sådan her på mit bord. Nu kan jeg tage fat i den så let som ingenting, og pille den op, og det er den tykke del, der passede. Den nederste er bare gået ned i limen. Så nu er min lim ikke tør, og denne her sad faktisk ikke fast. Og jeg lægger den ud til siden, for jeg kommer til at bruge den igen. Så limer jeg lige det her på, og der er mange meninger om, hvor meget lim skal man putte på osv. Jeg giver det lige en tur rundt i kanten, og giver det lige et eller andet på midten. Fordi det har jeg det bedst med. Og nu kan I se sådan cirka, jeg skal nok rykke den her lidt op, hvordan jeg limer de her dele på. Ja, og de der, med metaldelen på, hvor der er en metalnål, de kan altså sagtens knække og alt muligt andet, og det er så irriterende. Og jeg tror, jeg har fået fat i nogle billige udgaver af de her limflasker, som nogle af de her metal limen kommer ud af. De har det med at knække af. Eller ikke knække af, blive hævet af, rent ud sagt. Nu tager jeg så en saks. Og det første, jeg gør, og nu skulle jeg jo lige huske, fordi det her poppykarton, det burde I faktisk også kunne se her. Den ene side er faktisk lidt mørkere end den anden, så man skal være lidt opmærksom på, at man bruger den samme side til ens projekter. Så nu er den mørke farve indvendig, og den lyse farve kommer jeg til at få udvendigt. Man kan se det lige så snart, man gør noget forkert. Nu klipper jeg lige op i midten her. Dertil cirka, fordi jeg skal også have klippet her. Så klipper vi den her vej. Sådan. Så klipper vi den her skråt. Sådan. Og så klipper vi denne her vej. Så jeg klipper simpelthen de her kartonstykker fri. Sådan. Så tager vi lige et stykke karton mere, og det er her, hvor jeg skal huske, at den ene side er lys, og den anden er mørk. Og jeg ved ikke hvorfor. Det er det bare, har jeg konstateret.
Her kan man se, at det her det er den lyse, det her det er den mørke. Og når de nu bliver sat sammen, så har jeg 2 lyse. Der kan være en lille smule farvenuance afhængig af, hvordan lyset falder. Men det er, altså, der er rimelig stor forskel, når jeg vender det her kartonstykke om. Så bliver farven bare mere markant. Så jeg vender den om, så jeg får den mørke side opad på det her karton. Og så tager jeg den her. Og den lægger jeg også, sådan så jeg kan få den her ligesom afstandsting, som jeg gerne vil have. Og nu skal jeg lige tænke mig om. Jeg limer den på, og alligevel ikke helt. Så jeg limer den på ved at putte lim hernede i bunden. Her. Og så gør jeg sådan her. Så jeg er ikke helt op. Jeg holder mig cirka en hel eller 3/4 tomme fra kanten. Og så sætter jeg den på. Sådan. Så skal jeg lige have frigjort den ligesom før. Lige have det her til at hæfte. Og jeg klipper igen sådan en rimelig okay afstand herude. Men det gør jeg ikke heroppe i toppen. Der er det ikke nødvendigt med den afstand, så der klipper jeg den bare lige over, eller næsten. Det er ikke noget skønhedsklip endnu. Så skal jeg have lavet nogle stykker karton, og der skal jeg igen huske det der med lys og mørk farve. Jeg kan godt lade den her lim stå, men nu tager jeg igen denne her lille plastikdims fra et prismærke og stikker ned i. Og så får den lov til at stå på bordet, så er den lige så frisk, når jeg skal bruge den igen. Jeg tager lige min skæremaskine. Nu skal jeg bruge flere forskellige stykker af det her. Men jeg tager et stykke karton, og så skærer jeg det i en bredde af 2 tommer. Og det gør jeg også med den her. Vi tager den her lange og laver den på 2 tommer. Og det gør ikke noget, hvis det er lidt mindre end 2. Det er bare fordi 2 tommer, det er nemt at arbejde med. Og jeg skærer lige et par stykker mere. Og kommer jeg til at skære for meget, så gør det ikke noget, fordi vi skal jo også lave den der hedder A6 på et tidspunkt. Så kommer jeg til at skal bruge nogle flere af dem. Så nu udnytter jeg det her stykke karton, og så skærer jeg 2 tommer af det, jeg kan. Sådan. De her 2-tommers ting, dem skal jeg lige have falset. Så jeg tager lige en falsemaskine. Og så lægger jeg dem, så jeg har 1 tomme, sådan cirka. Det er ikke så vigtigt. Men vi falser dem cirka i midten på længden, og jeg falser lige dem alle sammen. Det er rart at have noget at arbejde med, og jeg ved, at jeg kommer til at lave flere æsker efter de samme principper til andre formål. Så derfor så gør det ikke noget for mig, at jeg får falset dem her. Nu var jeg ikke lige så opmærksom på farven, så det skal jeg lige huske, når jeg sætter dem på. Så tjekker vi lige, at jeg får vendt den rigtige farve ud, fordi der jo som sagt er lidt farve nuance på det her. Nu har jeg de her dele. Denne her havde vi jo ikke fuldlimet, så den har vi faktisk noget luft i. For det vi skal, det er, nu skal vi have fundet et lille stykke karton, som er en tomme bred og lidt mere. Og jeg gør det bare på slå. Så den er lidt mere, end det den skal være. Så tjekker jeg lige den lyse farve af det, der kommer ud af. Så når jeg starter, så skal jeg have den mørke farve på her. Og det jeg simpelthen vil gøre, det er, at jeg vil lige klippe lidt af den her. Det er det, jeg stikker ned bagved. Og her har jeg faktisk falset på den forkerte side, men pyt med det. Jeg stikker den her ned, sådan cirka i midten, til jeg kan se min falselinje. Og så bukker jeg den op. Og sørger for, at den er helt hernede.
Så tager jeg lige en bonefolder, og der bruger I bare den bonefolder, I er mest glad for at bruge. Det er sådan en eller anden ting her, og jeg presser den lige ned her, så jeg er sikker på, at jeg har fået den ned, og den er flad. Så putter jeg lim på den her side. Og nu vil den kvikke jo sige, at Sus, du har lidt op ad kanten, det ved jeg godt. Det gør ikke noget. Det er karton, så jeg får presset den her på, og så bruger jeg igen min bonefolder til lige at få den ned i det der hul. Trækker lidt her. Den skulle gerne arte sig. Trækker lidt i kartonen her. Jeg fik lavet en lille fold herover, men det gør ingenting. Så skal jeg have sat et stykke på langsiden her. Og der klipper jeg også lige lidt af, for at være helt sikker på, at jeg kan få stoppet den ned bagved. Og lim på her. Og så presser vi den her ned. Samme princip ned til vores falselinje. Den er der. Og så putter vi lim på her. Og trykker den her op. Så jeg tror, den er ved at være der. Så tager jeg igen min bonefolder lige og sørger for at trykke sådan en dejlig firkantet kant herude. Vi skal bruge et stykke over til den anden side. Flytter lige dem her. Vi gør nøjagtigt det samme. Tjekker igen lige, hvad er lys, hvad er mørk. Og det er den lyse, jeg gemmer, for det er den, der bliver min forside. Jeg trimmer lige lidt igen på den her, for at være sikker på, at den kan være der. Hvis jeg nu ikke havde lavet nok afstand herude, så er det lidt ærgerligt, at jeg ikke kan få trykket den her ned. Og jeg sætter den på her. Og får trukket den pænt udenom. Og putter lim på den her. Sådan. Den skal lige have en lille klat der. Og så kører vi ned her. Det næste jeg skal, det er enten med en kniv eller en saks. Så klipper jeg nu langs den her kant, som vi så fint har lavet. Så kan man lige tage en lidt mindre saks og lige rette den til, hvis man synes, den stritter lidt for meget ud. Men det her bliver min forside. Jeg skal lige vende den om, så jeg lige kan... Så det er fint. Der er lige lidt her i den der vinkel, der ikke er helt skarp. Men jeg klipper bare lige så stille til her, og så skulle vi gerne få en nogenlunde vinkel. Den er jo ikke helt limet på, og det kan så godt være lidt svært på den her, hvor tutten lige er gået af. Men jeg prøver lige at lægge lidt lim herned, lige inde i kanten. Og så får vi lige den her hæftet godt heroppe i toppen. Sådan. Så skal jeg nu lige have trimmet lidt i det her, så jeg skal lige finde ud af, hvor er det mit karton går til her. Og hvor er det går til her. Fordi jeg skal faktisk lige have klippet det her stykke af. Det har vi ikke brug for. Og så er det godt lige at lave sådan en markering, så man har en rimelig god idé om, at man rammer det rigtige sted. Sådan. Og jeg behøver heller ikke den inderste del, men den river jeg bare af her. Lidt ligesom man ville rive et stykke papir over, så river vi den bare her. Fordi det var det inderste stykke karton, så det er der ikke nogen, der kommer til at se. Nu ser den sådan her ud. Så klipper vi lige skråt her. Og vi klipper skråt her. I hjørnet
der sørger vi for at klippe skråt, men lave sådan et rimelig stort hul her i midten. Sådan. Og så klipper vi skråt den her vej. Det gør vi også her. Og over på den anden halvdel. Nu vil I kunne se, at det her var pænt stort. Det her det er ikke lige så stort. Det er helt i orden. Ikke nogen panik. Bare der er noget. Så er vi glade. Så tager vi de øvrige dele her, vi har, og så klipper vi dem på samme måde i hjørnerne. Så skråt og skråt. Og skråt og skråt. På dem alle sammen. Sådan. Og I kan godt se, det er ikke sådan, at jeg måler mig frem, og det skal være, pænt eller noget som helst. Nu klippede jeg jo skråt i kartonen, så jeg bruger simpelthen det her hjørne og kører hen til hjørnet. Og det var det, jeg vidste. Det var derfor, jeg godt turde udnytte det mest muligt. Det samme har vi på denne her, men vi kan lige starte herover, hvor vi har et helt hjørne, så man lige får en føling for, hvordan var det nu lige at skulle klippe det. Så er det altid rart at klippe i det, der er originalfacon, og så burde det sådan ligge lidt, hvad kalder man det, eksplicit, at man herfra klipper herhen, og så klipper man derop. Denne her havde fået et lille hak, det gør ingenting. Så. Nu tager vi denne her, der har vi ligesom leget, at vi har foldet oversiden ind. Så det kommer vi til at gøre på denne her. Og det gør man på den måde med, at man simpelthen bare lige bukker den her ned i bordet. Så putter man lim her på. Og så bukker man den her ned. Og så er det godt at have en eller anden bone folder til lige at hjælpe med at få skabt den her kontakt. Når man limer på chipboard, så man skal selvfølgelig ikke overdrive limen, men man skal også passe på, at man ikke bruger for lidt, fordi så hæfter det ikke. Nu kan I høre, når jeg glider her, så tiger jeg lige stille. Nu kan I høre, der kommer lidt herud, så knager det. Og herinde knager det ikke. Hvis det knager, så er det faktisk, fordi limen er begyndt at tørre, uden helt at have fået fast. Så hvis det knager over det hele, så luk op og put mere lim i. Herude vil vi gerne have en super skarp kant, så vi kører lige med en bone folder på toppen, på siden, på toppen, på siden og vender lige rundt. Og kører lige her på siden også. Og på toppen og på siden. Så har vi lavet en super flot kant her. Det gør vi lige det samme med den her. Vi har jo faktisk været i den her vinkel, men vi gør det lige igen. Kører lige på toppen, så vi er helt sikre på, at vi har været hele vejen rundt. Vinder den op. Kører på toppen. Og på siden. Og på toppen. Og på siden. Og jeg har lidt fnuller fra mit håndklip, som jeg lige vil have af her. Så. 2 stykker, som er næsten ens, forside og bagside. Så har vi de her stykker. Og vender vi dem lige om, så I kan se. Jeg siger lige skål. Og så siger jeg lige, vi skal lige have en konkurrence. Vi skal have et gavekort. Så hvis du gerne vil vinde et gavekort, så skal du nu, lige om lidt, jeg propper lige den her i. Jeg kan lige så godt gøre det med det samme. Hvis den nu begynder at bukke den her prismærke plastik dimsedut, så er det jo rart at have nogen på lager. Så finder man bare en anden. Men prøv lige at tjekke, at den sidder sådan rimelig okay til. Men de fleste flasker, altså jeg tror ikke, jeg har oplevet nogen, hvor jeg ikke kan gøre det her i. Jeg skal starte konkurrencen, så skal jeg nok fortælle, hvad I skal. Og Susanne, hun starter altid sådan her, for så kan jeg selv se, hvornår vi starter.
Og så gør jeg lige sådan her. Det I skal, det er, I skal lave noget, et eller andet opslag, som er blåt. Det er lige meget, hvad det er. Et eller andet, der er blåt, hvis I vælger jeres emojis. Og hvis man ikke kan huske, hvordan man gør, så trykker man på kommentarfeltet. Så er der en smiley nede under tastaturet. Den klikker man på. Når man har klikket på den, så er der en lille lup. Så kan man klikke på luppen, og så kan man skrive blå for eksempel. Og så foreslår den noget, den synes, der har noget med blå at gøre. Så det er bare sådan en lille tricks til, hvordan man sådan rimelig hurtigt kan finde noget, når vi spørger om et eller andet, I skal lave på. Men hos mig der er det ikke et spørgsmål om at være hurtig. Det er et spørgsmål om at lave et velovervejet opslag. I skal nok få mulighed for at lave et opslag, så kan man vinde et gavekort. Imens så skal jeg lige tænke mig om, hvad det er, jeg har gjort her. Jeg skal lige tjekke, hvad jeg gjorde hvad. Yes. På de her sidestykker, der gør vi faktisk lige lidt det samme. Vi tager den ene side, og det er lidt vigtigt, at man er opmærksom på, at man tager den ene side. Og nu skal jeg lige se, er der nogen, der er begyndt at lave et smiley-opslag med noget, der er blåt? Ja, jeg kan ikke se det på min iPad nemlig. Det var det lidt sjovt. Nå, jeg må op og prøve på telefonen og finde vinderen, for jeg får ikke lov til at få det her. Men det jeg til gengæld kan gøre her i mellemtiden, det er, at jeg lige kan hoppe ind og ud. For så begynder jeg at kan se, at jeg har lavet noget, men det er ikke altid, man så kan gå tilbage og se det hele. Nej, jeg kan ikke se, hvor jeg selv har lavet opslaget. Men jeg finder vinderen heroppe. Nu kan jeg i hvert fald se, at I gør noget. Det er det vigtigste. Jeg limer lige denne her. Og den har lavet en lille prop, så den tager vi lige væk. Bukker. Få det her til at hæfte. Og denne her kører vi på. Ud for enden og på langsiden. Nogle gange vender rundt. Tager på langsiden og kører herud på enden, for så får vi nogle rigtig sprøde, flotte kanter her. Gør lige det samme på den her. Her er det tydeligt at se, at vinklerne ikke er ens på det, jeg har lavet, men det betyder ikke noget. Trækker det godt ned her. Og så laver vi lige en trykke og kører den frem og tilbage her. Gør det samme på den anden side. Sådan. Så ser de sådan her ud. Og lige om lidt begynder alt det sjove. Jeg kigger lige, om der stadigvæk kommer opslag. Og det gør der. Husk, at I må lave et opslag, men jeg kan se, at vi er rigtig mange, der kigger på. Det er dejligt. I får lige et par minutter mere til at lave opslag. Dem her, dem lægger vi til side, som de er. Så tager vi denne her. Det vi gør nu, det er, nu tager vi igen en bonefolder, og så sørger vi for, at det her hjørne, det får vi trykket godt ned her. Og det samme gør vi over den anden side. Det er derfor, vi skal have det lille overlap. Det er fordi, så kan vi lukke hjørnet rigtig fint. Jeg gør det som regel på den måde, at når man laver det her hjørne, så vil kartonet typisk stridt op. Det er lidt tydeligt over i den her side, ikke så meget i den her. Men det jeg gør, det er, at jeg tager lige her ude og får løftet en lille bitte smule på kartonet ind her. Det behøver ikke være så forfærdeligt meget. Skulle der være noget, der stritter, så klipper vi det af. Så det får jeg bukket ind her, og jeg får også bukket ind i den anden side. Så simpelthen hjælper lige det her hjørne lidt ind, så vi ikke får det til at sidde og stritte op. Det gider vi simpelthen ikke have, hvis vi kan undgå det. Så vi hjælper hjørnet forsigtigt ind her. Så, det er fordi, jeg sidder lidt forkert. Jeg vender det lige, så jeg kan gøre det rigtigt. Sådan. Jeg prøver at tage det op, så kan I se, hvad det er, jeg har gjort. Og så kan jeg lige se, om der stadigvæk er nogen, der laver opslag. Imens.
kan I se mine ekstra indfoldninger her i hjørnerne. Jeg tror umiddelbart, at alle er færdige. Så skal jeg se, om nej, nu kom der lige et. Der kom lige en mere. Nu skal jeg se, om jeg kan få lov til at lave et opslag. Hvordan gør jeg det på den her? Jamen, det kan jeg jo så gøre hernede. Jeg laver det hernede, og så skulle jeg gerne kunne se det. Så nu håber jeg, I alle sammen har nået at lave opslag. Fordi nu sender jeg en afslutning afsted, og den skulle jeg så gerne komme til at se heroppe hos mig selv. Og der går lige 30 sekunder, så skulle den gerne dukke op, plus minus. Og ellers er det den der ikke er forbindelse. Nu kan jeg se mit eget opslag. Så nu har jeg sluttet konkurrencen, så nu skal jeg finde en vinder. Og jeg finder en vinder af et gavekort på 125 kroner. Og jeg kører lige herned af, eller opad hedder det, og så prøver jeg at finde en vinder. Det er lidt sværere på sådan en lille, så jeg skal lige finde ud af, hvor vi starter henne. Ej, der er mange. Ej, vi har været gode. Så gode. Yes, så har vi starten der. Jeg holder lige på jer, fordi ellers så bliver I søsyge, tror jeg. Og det er jo helt tilfældigt, hvad det er, vi rammer på, når vi gør det her. Og så skal jeg lige se her. Der står... Det er svært at se her. Der står Kirsten. Og så står der Lyby. B-Y-E. Kirsten Lyby, du har vundet et gavekort på 150 kroner hos Luna Hobby. Du skal lave en mail til info@lunahobby.dk. I emnefeltet skriver du, at du er torsdagsvinder. Og så må du rigtig gerne skrive, om du vil bruge dit gavekort fysisk i butikken, eller om du vil bruge den online. Det har noget at gøre med, hvilken type af gavekort Karsten skal lave, eller hvordan han skal fremsende det, hedder det, hvis du skal købe på nettet. Jeg skal nok sørge for, at han her i aften får besked om, at du er en heldig vinder, og det er info@lunahobby.dk. Stort tillykke, Kirsten. Så det vi skal nu, det er, nu skal vi arbejde med de her sider. Hvis der kommer lidt larm, så er det fordi Søren kommer hjem fra træning, og Lasse kan risikere at brokke sig. Og nej, det var ikke træning, det havde jeg lige glemt, det var overarbejde. Nu putter jeg lim på denne her sideflap, og så trækker vi den her ind. Så vi gør nøjagtigt det samme, som vi gjorde oppe i toppen. Jeg skal lige have den her til at hæfte. Og vi skal lige sikre os, at den er helt inde og helt skarp. Og jeg vender den lige om og kører en tur mere. Og fordi jeg ikke kan se jeres kommentarer hernede, men det er nok fordi min iPad trænger til opdatering, har jeg fundet ud af. Så hvis jeg går glip af nogen spørgsmål eller noget, så beklager jeg altså, fordi jeg kan desværre ikke følge med i jeres kommentarer mere. Andet end, og så skal jeg hoppe ud og ind hele tiden. Det kan jeg selvfølgelig også godt gøre. Det er sjovt, den siger også, at der ikke er nogen, der kigger med. Jeg skal lige sørge for, at jeg får lige mere op. Så jeg tager begge de her to sideflapper og får simpelthen bukket dem ind her. Så godt trykning på det her. Og jeg kan se, at der står tillykke og god aften til alle. Så det er super godt her. Sådan, og vi vender den om. Så skal jeg nok lige vise jer, at de der hjørner, jeg bukket ind, de gør, at det kommer til at se sådan her ud indvendigt. Og det er næsten bedre, end at der er en masse, der stritter ud. Lige herover er der måske lidt, der kunne den godt have været bukket lidt mere. Hvis man synes, det er for meget, så kan man godt tage sin saks og klippe herude og klippe den der spids af. Men jeg tænker egentlig, at det er fint nok. Jeg kan eventuelt lige lægge den her på og trække den lidt sådan bagud. Skal I nok få lov at se, hvad jeg har gjort. Så jeg har simpelthen lige mast mit hjørne sådan lidt tilbage.
ved ikke, om det er til at se. Nogle gange så zoomer den ind på det, der er nede under, og ikke det, der er øverst. Jo, nu kan man se det. Jeg gør faktisk det samme på denne her, men der har jeg ikke noget hjørne heroppe. Så jeg kan faktisk bare bukke mine sider her. Det jeg dog lige skal være opmærksom på, det er, jeg skal lige se, om mit klippe skråt, om det er blevet godt nok. Hvis jeg får en lille stritte op ting her, som jeg faktisk gjorde her, så kan jeg lige presse den her ned. Og så skal vi ellers have lim på den her side. Og så trækker vi den her rundt. Og I kan se, at min den passer faktisk super godt. Og det var ikke, altså det er ikke fordi, jeg har gjort det her mange gange, at jeg kunne ramme der. Det er simpelthen et tilfælde. Og se, nu er jeg ude i det her, jeg måske ikke helt har nok lim på. Så jeg skal lige have aktiveret det her både bogbinderlim godt, inden jeg arbejder med den her flankeside. Og jeg gør lidt det samme. Jeg tager den lige opad også på spidsen der, som jeg gjorde før. Så jeg prøver simpelthen at lave nogle skarpe kanter. Så skal vi lave det samme over i den anden side, og det kan godt være, at jeg lige skal lidt her. En lille bitte smule. Hvis I ikke har fået klippet det helt tæt, så gør det ikke noget, så er det med til at lukke omkring endestykket her. Men det burde blive lukket fint nok, den passer også. Og ellers, hvis man, det kunne man se i den, jeg lavede sidst, hvis der skulle være et lille stykke, eller i tvivl, om der er noget, der bliver synligt, så tag lige en rød tus, eller sort tus, hvis I har brugt sort karton, og simpelthen lave en snydemarkering. I det her tilfælde, så er det jo bare en opbevaringsting. Og hvor længe den holder, det ved jeg ikke, det må tiden vise. Fordi jeg laver som sagt årstal i bunden af mine æsker. Så jeg har en mulighed for at se, hvor længe de egentlig holder. Det synes jeg er lidt sjovt. Sådan. Er der nogen, der spørger om noget, så må I lige hjælpe med at svare, eller undskylde, at jeg ikke kan se min kommentar. Jeg kan lige prøve at rejse mig op en enkelt gang, og se, om der er nogen, der skriver noget. Det er sjovt heroppe på telefonen, der hopper Mette ind. Nej, det gør den ikke. Den giver hele tiden opdatering af Mette ser med, Mette ser med, Mette ser med. Og jeg kunne se, at der blev sagt 1000 tak. Så ikke umiddelbart nogen kommentar. Nu har jeg lavet de her dele, så de ser sådan her ud. Så nu kan vi begynde at lave æsken. Så simpelt er det. Så nu kommer vores bundstykke i spil. Og det man simpelthen gør i forhold til bundstykket, det er, at man tager denne her. Så starter man lige med at lave sådan nogle tryk her. Og der glemte jeg lige, fordi vi skulle faktisk også lige have lavet hjørnerne på den. Men vi har jo ikke gjort noget endnu, så det kan vi sagtens lige gøre. Vi giver lige nogle tryk her i hjørnet. Sådan. Her kan man også bukke den ind, men jeg vælger faktisk lige at tage min saks og tage lidt af det af, der er for meget heroppe. Sådan. Og jeg gør lige det samme her og får det her trykket ind, inden vi pludselig er gået videre, og så har jeg lige glemt det hele. Sådan. Og her stritter den rigtig meget, så der giver det rigtig god mening lige at tage sin saks og lige rette her. Og det gør jeg, fordi det er den her type af samling, vi laver på æsken. Så kan jeg godt tillade mig at klippe det af, og jeg er ikke helt tæt på. Så tager vi sådan en her. Nu blev det den anden, det betyder ikke noget. Så bukker vi lige siderne en gang. For så bliver det hele meget nemmere. Så bukker vi imod igen, og så tager vi lige bunden. Det vi så gør nu, det er, at det her bundstykke, det putter vi lim på. Og så sætter vi det på her. Sådan, så vi har noget luft. Så når vi rejser det her stykke karton op, så hviler det nede, men op til den her kant.
Det samme gør vi ned i den anden ende. Tjekker lige, vi fik bukket alle sider her. Så putter vi lim på bunden. Den skal flugte med her, og så skal den stå op nede på underlaget. Sådan. Og det betyder, at den får en luftting. Og nogle gange, så rammer man det super godt, og andre gange, så kan det se ud, som om det er lidt skævt. Det var bedre nu. Sådan. Så skal vi have gjort det samme ude på siderne. Så vi tager lige denne her. Og putter lidt foldning på. Og lim på. Den skal så det samme. Den skal ind under. Den skal flugte med kartonstykket, og den skal stå i bunden ude på siden. Og vi får lige trykket den på her. Sådan. Så nu har vi også en luftkant her. Den har rykket sig lidt. Se om vi kan skubbe den ind, ellers så går det nok. Den sidste, der gør vi det samme. Og skal vi se, hvor meget den bevæger sig her i hjørnet. Den her bevæger sig lige lidt lovligt meget, så jeg tager lige lidt af den. Gør det samme. Lim på. Få den ind. Og selvom jeg har hjørner her, så kan jeg godt. Altså fra de her sideflapper. Man kan egentlig også godt starte med dem her. Det er sådan lidt forskelligt, hvad jeg får gjort, om jeg starter med den ene side eller den anden side. Måske er det nemmere for nogen at starte med den her side, hvor flapperne er limet ind. Man skal bare endelig huske, at man gør det samme på to sider over for hinanden, fordi ellers så begynder man at få nogle problemer. Så nu ser vores æske sådan her ud. Og det er jo fantastisk. Så skal vi nu have samlet det her til en æske. Og det gør jeg nemmest på den måde, at jeg lige vender den op. Så tager jeg de her flapsider ind, og så putter jeg lim på. Nu er det vigtigt, at jeg ikke putter helt ud til kanten. Så cirka en 1/8 plus minus putter jeg godt med lim på her. Så løfter jeg den op på plads, og så tager jeg den her og løfter denne her op på plads. Det man kan, og det skal jeg nok vise jer lige om lidt. Jeg skal bare lige have den til at hæfte, så skal jeg nok prøve at vise jer, hvad det er, jeg gør. Det er, at for at få den lige, så kigger man på den afstand, man har herude. Den afstand, man har i bunden, skulle man gerne ende med at have i toppen. Så skulle den gerne blive lige. Man har også mulighed for at trække den her lidt op eller ned, i forhold til, at det her hjørne bliver, som man gerne vil have det. Hvis man har lidt, der stritter op her bagefter, så har man mulighed for lige at klippe det med en saks. Jeg skal lige have lidt lim i der, tror jeg. Så gør jeg det samme over på den anden side. Så jeg skal lige have det her trykket en lille smule længere ind. Lim på denne her. Og ikke helt ud til kanten, fordi så bliver min lim synlig, når jeg sætter den op. Så skal jeg lige sikre mig, at den ikke kører op, før den skal. Når jeg så nogenlunde er her, så lader jeg den flappe ud. Og så prøver jeg at kigge i det her lys og få den til at være så lige som muligt. Sådan. Og det kan være en fordel, når man ikke gør det på live, og så lægge den ned. Så man lige kan få det her til at hæfte. Sådan. De her, dem bukker vi bare ind. Så putter vi lim på begge dele igen. Passer vi lidt på med at ikke komme for langt ud til kanten. Og her den anden side. Sådan. Og så skal vi have låget på, og der skal vi jo så stadigvæk gøre det samme, eller låget er det jo faktisk ikke, det er fronten. Her skal man selvfølgelig også lige være opmærksom på de der stykker,
Og dem kan jeg se, dem skal jeg skynde mig at cutte noget mere af. Så det skynder jeg mig lige at gøre. Fordi jeg vil jo helst ikke have, at de stritter op. Så nu skulle den gerne kunne være der. Det kan den også. Nu vender jeg den lige, så jeg selv kan se, hvad jeg laver. Og så får jeg lige sådan rimelig hurtigt det her passet til. Så når vi vender den om, så jeg kan få fingrene ind i kassen og få trykket den på. Og inden den tørrer alt for meget, så løfter jeg den lige op og kigger, om der er noget, jeg vil rette. Fordi lige pludselig så er den simpelthen så tør, så kan jeg ikke. Så ser den jo ganske nyselig ud her på ydersiden. Bunden, not so much. Så der skal jeg lige have skåret et stykke, der kommer til at dække bunden. Og herinde, der kan jeg jo se mit karton. Det er en smagssag, om man synes, det er okay, at man kan se kartonet eller ej. Men det, jeg vælger at gøre, det er, at jeg simpelthen tager så nogle stykker her. Og finder min saks. Og så får jeg klippet dem til, så de passer. Og her skal jeg igen lige huske, vil jeg gerne have den lyse farve eller den mørke farve til at være synlig. Og jeg vil faktisk gerne have den lyse farve, fordi det er det, jeg har bukket rundt i kanten her. Så nu har jeg lavet et langt stykke, jeg skal lige tjekke, det passer. Det kan jeg trimme sådan her en lille bitte smule, men ikke for meget. Endelig ikke for meget, fordi pludselig så får vi lavet nogle tittehuller, vi ikke vil have. Og inden jeg lægger den ned i, så tager jeg jo selvfølgelig og laver en mere. Det vil jo være dumt at måle 2 gange, for jeg skal bruge en i hver side. Sådan. Og så klipper vi også lige den her. Og her. Og den anden vej. Sådan her. Og hvis der er nogen, der skulle skrive et eller andet, så kan jeg desværre ikke se jeres kommentar, fordi min iPad ikke vil vise det. Nu putter jeg noget lim på her, og man behøver ikke putte så meget på, som jeg gør her. Så skal vi have den her ned i bunden. Og skubbet helt ind i hjørnet. Og så skal vi lige have den til at hæfte. Jeg skal lige have lidt mere. Så. Det samme skal jeg gøre i den anden side, så nu vender jeg den lige lidt om, så det er nemmere at se. Så. Ned med den. Og den skal også lige hæfte, så jeg lægger den lige ned her. Så har vi jo allerede en pæn bundting her. Så skal vi lige have klippet den her. Her der vil den ikke helt hæfte, så den skal måske have en ekstra lille klat. Så jeg lægger lige lidt lim ind her. Og holder den lige sammen. Hvis man har noget, der kan hjælpe med at holde sammen, så har man jo lov til lige at sætte en dut eller andet, der kan holde på. Nu går jeg ned i den her ende, fordi der har jeg så arbejdsplads. Og så klipper jeg lige. Og jeg gør det altså bare på slå. Så nøjagtigt behøver det ikke at være. Hejsa, Jasmin. Der kunne jeg godt se, at du skrev noget. Det er sjovt. Der er nogen, der går igennem, og nogle kommentarer går ikke igennem. Den passer fint, og igen så tager jeg sådan en lille snip her i skrotter. Det er egentlig bare for at sikre mig, at jeg ikke kommer til at slås med den, når jeg skal sætte den ned i. Og vi putter lim på begge sider. Og skubber den her ned i hjørnet. Ej, sus dit fjols. Og se, den her, den er faktisk blevet lidt for stor. Så prøver vi lige at tage den op og putte den ned i den anden ende. Om den passer bedre der, eller jeg simpelthen bare har... Jeg har simpelthen bare lavet den for stor. Så vi laver lige sådan en hovsa. Jeg håber ikke, jeg har lavet den for lille.
Vi laver en æske til de plastikkuverter, der hedder File Folders 15x15 fra Hobbygross. Sidste gang lavede vi den, der hed A5. Også fra Hobbygross. Jeg kan godt se, at den er lidt for stor. Og næste gang laver vi den i A6, tænker jeg. Eller måske lidt før. Det finder vi ud af. Vi putter lim på denne her. Og så sætter vi den ned i bunden. Så. Jeg skal lige trykke den helt fladt her. Så når man kigger heroppe fra, så ser det egentlig fint ud. Der er nogle upser hedder det, i de her to sider, fordi de ligesom ikke har det her hjørneting. Så jeg skal egentlig bruge 4 af dem her. Men jeg skal lige sikre mig, at jeg får lavet dem i rigtig højde. Jeg tror lige, jeg klipper dem lige i kassehøjde. Og så tager jeg lidt af, men ikke for meget. Sådan. Så har jeg den. Og det er den vej, den skal vende. Så laver jeg også igen lidt her i siderne. Det blev næsten for meget. Og så putter vi lim på. Og på i hjørnet med den. Helt ind med Kalorius. Jeg lægger den lige ned, så jeg kan bruge mine fingerkræfter og negle. Så har vi lavet en fin samling der, så hopper vi lige over og tager den anden side her. Fordi det er de nemme sider, vi er gang i lige nu, og det er ikke sikkert, at jeg har helt karton nok, så det skal jeg lige have styr på. Og det der blev for højt, så jeg tager lige lidt længere ned. Ja. Og den skal vende den vej. Nu klipper jeg dem samtidig i de her. Så. Og lidt lim her. Og ind i hjørnet. Den er ikke limet helt i det ene hjørne. Jeg ved ikke helt, hvad det er for et hjørne, du mener med det. Og om det er indvendigt eller udvendigt. At den ikke sidder helt fast hernede i bunden, det gør ikke noget, hvis det var det, du så. Så mangler vi kun de her forsider. Og der er det jo, at jeg har en skrå vinkel her, og denne her, den passer faktisk super fint. Så den bukker jeg lige, som jeg skal bruge den. Så klipper jeg skråt, men jeg klipper kun skråt ned i bunden. Det var det. Super. Og grunden til, at jeg kun klipper skråt ned i bunden, det er fordi, jeg behøver ikke herovre på langsiden. Og det vi kunne se lige om lidt, at det faktisk ikke nødvendigt. Sådan her. Så nu har jeg fået lukket det her fint. Så skal jeg gøre det samme herovre i den anden side. Og her må den ikke være lige så kort, fordi her har jeg lavet her har jeg lavet skråklip. Så der skal jeg sikre mig, at jeg kommer op, så den dækker op til mit skråklip. Herinde i midten. Det gør den der. Så folder jeg den lige. Så kan jeg ned i bunden, kan jeg klippe en let skrå. Heroppe i toppen, der skal jeg lige have styr på, hvad jeg kan. Jeg kan godt klippe sådan en her. Det er fint på bagsiden, men det er for højt herude på forsiden, så jeg tager lige lidt mere. Sådan. Og så skal man jo lige holde styr på, hvor passer den så til. På med den. Sådan. Det er jo også med til at holde siderne.
Men dens formål er faktisk at få lukket rundt her i kanten. Så nu har jeg, nu er vi næsten i mål. Og vi skal nok nå en konkurrence mere. Jeg tager lige et stykke poppy mere, så det er mit tredje stykke, som jeg kommer til at bruge. Det jeg skal nu, det er, nu skal jeg have skåret de dele, som jeg skal bruge rundt omkring. Nu skal jeg lige have den her stukket ned i. Jeg skal også bruge et stykke mønsterkarton. Og der er jeg heldig, det er den sidste rest, jeg har. Så jeg kommer ikke til at lave nogen kasse, før jeg har været i Luna Hobby igen. Fordi den næste kasse skal også have det her på. Men det jeg gør, det er, at jeg tager lige min skærmaskine. Ups. Jeg ved, at bredden er 3. Jeg ved, at jeg har sat kartonstykkerne udvendigt på min bund, så nu er den bredere end 3. Så jeg kan lige måle, og så kan jeg se, ja, det er den. Den er bredere end 3. Så hvis jeg skærer en stribe på 3, så er jeg sikker på, at den kan være der. Og jeg skærer lige en mere. Jeg tror lige, jeg vender kartonet om her, og så skærer jeg en på 3. Fordi vi skal have et stykke her. Længden var 6¼ Så jeg tænker, at jeg må godt lave den på 6¼ Det er fint. Så limer vi den på. Sådan der. Så tager jeg lige en tus. Og så skriver jeg lige, det gør jeg altid, næsten altid 2025. Fordi så ved jeg, at jeg har lavet den i 2025, og så kan jeg se, hvor længe den holder. Så nu udvendigt er det hele flot. Faktisk på nær den her side, men det fikser vi lige om lidt. For der skal mønsterark på. Så skal vi lave det indvendigt. Nu har jeg et stykke tilbage her. Det er ikke helt stort nok, men det kan jo godt være, at jeg synes, det er fint nok at bruge. Men det skal være lidt mindre. Og jeg skulle nok have gjort det på den lange led, men pyt. Det skal være lidt smallere, fordi den kan faktisk ikke være der. Så jeg tror, jeg tager simpelthen bare en kvart af på begge dele. Sådan. Og ved I hvad, det er bare nede i bunden. Og denne her, den dækker alt det, jeg vil have dækket. Så jeg tror faktisk, jeg bruger den lille, fordi så har jeg nok i det her karton. Nogle gange skal man også tænke lidt, hvor mange kommer til at kigge ned i denne her bøtte. Så derfor nogle af de andre æsker, jeg har, den jeg viste før for eksempel, den er bare rå i kartonet her indvendigt. Fordi der har jeg simpelthen ikke givet at putte mønsterkarton i, for det synes jeg ikke gav mening. Nu skal jeg have højden. Højden, den var 4,5. Så jeg laver den mindre end 4,5. Så jeg tror bare, jeg laver den på 4,25. Kunsus 4,25. Kunsus kan jeg se, at Annette har skrevet, men jeg kan ikke, se, hvad der ellers er blevet skrevet. Gud ved, om det, ja, det ved jeg ikke. Jeg skal have opdateret min iPad, så skal vi se, om det bliver bedre. Den siger, at den mangler en opdatering, men det nåede jeg ikke at gøre inden. Og jeg limer simpelthen bare lige dem her på indvendigt. Sådan der. Så har jeg et bagstykke.
Og vi sagde 4¼ Det var jo højden på dem, vi lige havde lavet. Så jeg skærer lige den her 4¼ Og så ved vi, at den var 6¼ og lidt mere. Så jeg tror, jeg laver den på 6. Jeg må hellere lige se. Kunstsus, der ser bunden af æsken. Nå, på den måde. Tak, Annette. Det er det nemlig. Så sætter vi den her ind i rygdelen her. Og får den limet godt, så de der samlinger med det, hun påpegede tidligere, de bliver nu gemt inde bag det her stykke karton. Sådan. Så har vi den der forside. Men vi ved, at vi skal bruge 4¼ fordi det var det, vi blev enige om. Og udover 4¼ så ved vi, at vi kunne bruge 6. Så det skærer vi den også i. Så har vi det her stykke pap, som vi brugte tidligere. Det har jeg gemt den her gang, fordi det var der en, der sagde til mig. Så får jeg lavet cirka det i midten. Så laver vi en streg, og en streg, og en forhåbentlig streg, der inden det hele flyttede sig. Sådan. Så tager jeg min saks, og så klipper vi. Og her vælger jeg at klippe stregen helt væk. Fordi jeg lavede det med blyant, så jeg kan ikke viske den. Og jeg tror, det var den her side, jeg skulle bruge. Så nu tjekker jeg, at den sidder fint dernede. Det gør den faktisk. Så tager vi den lige. Og så tager jeg lige den her. Og jeg tror lige, at jeg lægger den foran, for jeg skal lige se. Jo, super. Lige præcis. Så i længden skal den være 6. I højden skulle den være 4¼ Så tager jeg de her 2 dele. Hvis man ikke kan styre det i hånden. Der gjorde det forkert. Hvis man ikke kan styre det i hånden, så kan man bruge det her, de her grønne tape rollers. Fordi det er sådan noget midlertidigt lim, men jeg kan godt styre det i hånden. Så jeg klipper lige den her i rette længde. Jeg klipper lige denne her i rette vinkel. Jeg kunne godt tegne det, og så klippe den. Men jeg er så rutineret, så vi tager det på den nemme måde her. Så tager jeg nu denne her, og limer den ind i min æske. Jeg skal lige have limet det op i hjørnerne. Og så skal vi have den ind her. Så vi får lavet en fin inderside her fortil. Sådan. Så nu er min æske også fin hele vejen herinde. Så er den her. Og jeg tjekker lige, at den passer. Det gør den. Så tager jeg lige noget rød sværte, fordi jeg har fået nogle hvide kanter her. Så jeg tager lige en rød sværte og giver lige mine kanter et lille brush up her. Så. Og så skal vi sætte den her på. Og så skal vi have den sidste konkurrence for i dag. Sådan. Og inden jeg lige gør det, så prøver vi lige, at jeg hopper ud. Og så hopper jeg ind lige om lidt. Nu sætter vi lige den her på. Fordi så burde jeg forhåbentlig kunne se, hvad jeg skriver. Jeg hopper lige helt ud, og så hopper vi i den der. Og så siger vi, jeg vil gerne se, hvad der foregår.
Og så starter jeg en konkurrence, og den er nu startet nu. Og nu vil jeg gerne have, at I skal skrive sus og give mig noget kærlighed. Så for at deltage om at vinde et gavekort, så skal I skrive sus og give mig noget kærlighed. Og det bestemmer I jo selv, hvad kærlighed er. Så at sætte i gang, hvis I ikke allerede er begyndt. Og jeg bruger lige min fantastiske lille lukning. Hvis der er nogen, der sad og så, at jeg gjorde sådan her på den, det er jo fordi, jeg tog bare lige det tørrede lim af, der sidder på den. Så stikker jeg den ned igen. Og denne her, den vil være lige så god næste gang, håber jeg. Men det burde den være. Og jeg kan se heroppe, I skriver, jeg kan også se her, at I skriver, men jeg skal nok kigge herop, fordi det er måske ikke alle, jeg får med. Jeg kunne se, Hanne lavede en anden smiley. Sådan her. Og jeg pakker bare lige så stille mine ting væk her ude i siden. Og så skal vi jo også lige tjekke, at den faktisk indeholder det den skal. Jeg har ikke 10 af de her kuverter, men der skal kunne være 10. Imens jeg gør det, så kan jeg jo sige, her i weekenden, der er åben i Luna Hobby. Jeg kan ikke huske de eksakte åbningstider, fordi der er åben både lørdag og søndag. Der er et weekendarrangement, og selvom man ikke er deltager i weekendarrangementet, så må man jo rigtig gerne komme forbi og shoppe og se, hvad de andre laver, dem der er til arrangementet. Og den 3. og 4. maj, der sker jo også noget i Luna Hobby. Er det noget med at holde øje med, hvad der bliver lavet opslag på nettet. Der er udbudt nogle kurser til om lørdagen. Der kommer også til at ske noget om søndagen. Jeg kan ikke huske, hvor meget der er skrevet om, men det kommer der i hvert fald noget mere om. Jeg har 4 kuverter. Jeg har faktisk nogle flere, men de er sendt til opmaganisering. Så her vil I kunne se, at så meget fylder 4 kuverter, og lige nu er de tomme. Så hvis jeg putter noget i dem, så vil de komme til at fylde. Og hvis vi tager en af dem her, så skulle vi gerne have tæt på samme mål. Det er samme mål. Og her er der 2, 4, 6, 7, 8, 9. Og der er lidt luft, og nogle af dem er så fyldt sådan forholdsvis meget i det der i, fordi det fylder de ting, jeg har puttet i. Så 10 kan der sagtens være i sådan en kasse. Og så kan jeg jo skrive foran eller på siden, hvad det er, jeg gerne vil bruge dem til. Jeg har lavet 2 af dem her, og jeg kalder dem projekter 1 og projekter 2. Og det har jeg skrevet på forsiden, og jeg har skrevet på hver side. Fordi har jeg dem stående på mit bord, så står de måske sådan her, så jeg lige kan bladre i dem. Hvis jeg skal finde ud af, hvilket projekt skal jeg gå i gang med nu. Hvilken live har jeg lovet, vi laver næste gang. Det er den her. Og står det i min reol, hvor jeg udnytter næsten hele min hyldelængde. Der har jeg jo regnet frem til, at det her det er min hyldelængde, så der skal de stå sådan. Jeg kunne ikke lave den hyldelængde i forhold til de her kasser, som så eventuelt skulle stå ved siden af. Fordi kuverterne er ikke lige så brede, og jeg kan ikke have 2 kuverter ved siden af hinanden i den samme æske. Ellers så havde jeg gjort det, så jeg enten lavet 2 æsker eller 1 æske med et skillerum, så jeg kunne have 2 sæt kuverter ved siden af hinanden, for at udnytte længden. Men det kan jeg desværre ikke, så skal de stå på min hylde, og skal de stå den her vej, så vil de skulle komme til at stå sådan her. Ja, det tror jeg var det, jeg skulle huske at sige. Er det ikke sådan, børn siger? Så en boks til, til, se om man kan få den her til at ligge, så ser det bedre ud på billeder. Til de her Hobbygross file folders. Jeg klipper lige den her ud, fordi så slipper vi for, at det sådan glitter og alt muligt andet skinner for meget op i lyset. Så
Så den tager vi lige. Det jeg faktisk også gør med dem her, nu har de her kuverter, de har jo ikke nogen lomme, ligesom A5-kuverter. Så har man noget, man kan sætte på, så kan man jo sætte en lomme på de her. Man kan købe sådan nogle visitkort, klisterlommer, man kan sætte på. Så kunne man jo godt gøre det, hvis man gerne vil have lomme, ligesom der er på de store her, hvor at jeg har skåret nogle stykker karton. Og der har jeg på den ene kuvert, det kan jeg lige vise her. Ja. Der har jeg noget liggende hernede i, men hvis jeg vender den om, så kan jeg faktisk se, at jeg på bagsiden har sat, hvad det er for en størrelse kuvert, hvis jeg skal huske det til næste gang. Så det kan man jo gøre, som man vil, og det samme kan man jo også gøre på den lille. Så kan man se, om man kan købe sådan et visitkortlomme, man kan sætte på, eller så kan man bare vælge af en af ens projektlommer, der skal den ligge i, eller man kan jo også lime den i herinde, hvis man vil være helt sikker på, at man husker, hvad er det for en, jeg har. Eller herinde, hvis man synes, det her bliver for synligt, så kan man lave den her, eller man kan bare smide den ned i bunden. Værre end det behøver det jo ikke være. Det kan være, det er det, jeg skal gøre. Ned i bunden med den, så ved vi, at et eller andet sted, så havde vi stående, hvad det er for en. Så det tror jeg lige at gøre med det samme, for jeg ved, at jeg har 2 kuverter, hvor jeg har det der mærke på. Jeg skal bare lige finde dem. Det er lidt. Og nu har jeg jo 2 æsker. Så det ene mærke var her. Det kan vi tage ud. Det ryger ned i den her. Ups. Det er nogle gange, når I sidder og kigger med, så er det der, hvor jeg får fantastiske idéer. Altså så inspirerende er I, så det pludselig giver mening for mig noget af det vrøvl, jeg sidder og siger. Det tænker jeg, at det må være godt. Skal jeg lige finde, fordi jeg ved, at jeg har en. Og der sad mærket nemlig ud af. Det var her. Der står også, hvad jeg har givet for det. Der har været smart at sætte prisen på. Så den putter vi lige derned. Og så har jeg jo skrevet i bunden af æsken, at jeg lavede det i 25. Hvor mange størrelser jeg skal lave? Jamen, jeg har lavet til A5. Nu har vi lavet til den, der hedder 15 x 15. Og om 14 dage, jeg tænker ikke, det bliver før. Om 14 dage, så laver vi en æske til den, der hedder 6. A6. Det er de størrelser, som man kan lave den til. Den findes jo også i A4. Skal jeg lige se, jeg vender den her vej, fordi jeg vil ikke reklamere for det, der er på her. Men den her, den er i A4. Men et stykke chipboard, det har jeg lige et stykke af her, som man køber i de fleste forretninger, den er ikke stor nok. Så man skal have lavet en aftale med Karsten. Det er ikke altid, han har det hjemme, men nogle gange så har han nogen hjemme, der er større. Godt, I kan hjælpe lige præcis. Så kan man jo godt lave en til de store kuverter også efter samme princip, hvis man godt vil have dem stående. Og de har det samme her med denne her lukkeflap. Og grund til, at jeg ikke vender den om. Skal jeg lige prøve at se. Ej, det kan jeg selvfølgelig godt. Jeg kan gøre sådan her. Det er bare fordi, jeg synes heller ikke, at vi skal rende og reklamere for alle mulige sådan forskellige firmaer, fordi jeg har ikke fået noget foræret her, og tilfældigvis står der noget reklame, og nu kan jeg ikke skille de her post-it-blokke ad. Så kan jeg lige sætte noget der, og så kan det godt være, at der er nogen, der kan genkende noget alligevel. Og så holder jeg lidt på det, så tror jeg ikke, man kan læse igennem, for den var lidt gennemsigtig. Kom så, tryk. Og det er jo så simpelthen den her udgave i A4. Og hos Luna Hobby, der kan man skrive varenummeret, som jeg siger i starten, på nogle af dem her, eller faktisk på dem alle sammen, tror jeg har sagt varenummeret. Og så kan man søge det, eller også så skriver man bare opbevaring i søgefeltet, og så kan man bladre, til man finder de her kuverter. Så jeg tænker, at I er færdige med at give Susanne noget kærlighed, og har skrevet sus, så vil jeg finde en vinder. Så nu kigger jeg lige om lidt herop, og gør lige sådan her, så vi kan få den.
lagt pænt igen. Sådan. Og nu kan jeg se mit hjerte, så nu går jeg lige tilbage og finder jeres kærlighed her. Den er der, og vi skal lige sikre os, at vi er der, hvor det starter. Fordi alle skal have en chance. Sådan. Og det jeg simpelthen gør, er at prøve at holde lidt på her, for den her gang foregår det op på telefonen. Det plejer det ikke at gøre. Så. Nå. Ja, jeg har fundet en vinder. Det bliver endnu et gavekort af 125 kroner. Og jeg finder lige denne her, og lægger lige denne her på. Nu tager jeg lige sedlen udenfor her, og det er ikke fordi, at I ikke må se, hvad jeg skriver, men jeg skal skrive lidt meget, og det er nemmere at gøre herude. Fordi der står Lone og Peter Hansen og Jensen. Så det er profilen Lone og Peter Hansen og Jensen, som har vundet et gavekort på 125 kroner. Og Lone, du skal sende en mail til info@lunahobby. Jeg går ud fra, at det er Lone og ikke Peter. Så en mail til info@lunahobby.dk. I emnefeltet skal du skrive, at du har vundet et gavekort. Og du må gerne skrive det på 125 kroner, det er ikke så afgørende. Og så skal du fortælle, handler du online fysisk i butikken, eller vil du handle på nettet? Og jeg sender besked til Karsten her lige så snart vi er færdige, så får han en messengerbesked af mig, så han er informeret om, at du har vundet. Så info@lunahobby.dk. Og stort tillykke til dig også. Og nu skal jeg passe barnebarn i morgen, og jeg har kreadamer i overmorgen, så jeg håber, at det bliver lørdag aften eller søndag, at jeg får uploadet denne her film. Så den kan komme på plads, og så skylder jeg en over i Susannes gruppen også, som jeg også forventer kommer på søndag. Og så vil jeg egentlig bare sige tusind tak, fordi I kiggede med. Og hvis der er nogen, der har stillet spørgsmål, som jeg ikke har set, så har I lige mulighed for at skrive dem igen, inden jeg logger af. Jeg står lige op, så jeg kan læse med, hvis I skriver noget. For det er ikke alt, der kommer hernede. Jo, nu ser det ud som om, at jeg har fået Rikke her, og jeg har fået Rikke her. Så det er super godt. Og jeg skal selvfølgelig have købt nogle flere af dem her. Og så er der nogen, der kan sige, Susanne, hvad vil du bruge dem her til? Lige dem her ved jeg ikke, men det kunne jo være. Nu går jeg lige herud til siden, og så tager jeg lige noget her. Jeg skal lige se, om jeg kan finde det der her. Jeg tager lige det her. Det kunne jo være, at jeg arbejder på et projekt. Jeg skal lige se, om det er dem, jeg tager i stedet for. Nej, det er det ikke. Jeg arbejder måske på et eller andet projekt, og så har jeg gjort nogle ting klar, eller har skåret nogle dele til noget. Så kan jeg jo simpelthen tage de her ting, jeg har skåret. Jeg har også noget, der ligger løst her. Nu skal jeg have dem her i æsken bagefter. Men så kan jeg putte det i og have dem stående her. Det kunne være noget, jeg gerne ville have stående i mine kuverter. Det kunne også være, at jeg har alle sådan nogle her. Og så tænker jeg, nu laver jeg en her, og denne her, den skal indeholde alt, hvad der er guld og sølv. Og så propper jeg dem ned i. Hvis det så skulle være, at denne her, det er så ikke guld og sølv, at den var for høj, så kan man jo proppe den her indvendigt, så det nu er en åben lomme. Så gør det ikke noget, hvis man har noget, det har jeg her. Hvis man har noget, der egentlig er for højt, så kan man stadig godt bruge lige denne her, hvis man nu gerne vil have det stående på sit bord med sine enten die cuts, man bruger måske tit nogle tekster eller noget andet, eller man sidder og arbejder med et projekt.
som I nok skal blive præsenteret for, enten her eller over Susannes. Jeg har gang i et projekt, så derfor har jeg skåret nogle ting her. Kan I lige se den her æske, det er faktisk også en, jeg har købt hos Luna Hobby. Og jeg sad, sidst jeg var i sommerhus, så sad jeg og skar. I kan jo næsten godt se, at det er nogle af Marianne Dejs snegle, blomster, bier, mariehøner og kålorm, tror jeg, sommerfugle. Og når jeg lige har lukket det her igen, så skal jeg fortælle jer, hvad det er for en, hvis der er nogen, der tænker, den må jeg da eje. Det gode er, hvis man køber en mere, og man ikke har brug for alle lågene, så kylder man låget væk, fordi vi kan bygge videre på det her tårn. Det kan blive lige så højt, som I vil. Og man køber en stabel ting her med de her antal æsker. Jeg håber, den lukker tæt. Det mener jeg, den gør. I satser. Det er en Faessen Kreative, og det er 15 x 15 x 12,5 cm, og så hedder den Stabelbar Storage Box. Og jeg har købt minus Luna Hobby. Jeg kan se, at jeg ikke gemt, hvilket varenummer det er. Men det er også i opbevaring. Og det kunne ikke helt klare sig heroppe ved låget, kan jeg se. Men jeg fik det på plads, hvor det hører til næsten. Men fred være med det. Planen er heller ikke, at jeg som sådan vil gå og vende det her på hovedet. Som jeg lige gjorde for jeres skyld. Så jeg tror kun, det er oppe i låget, de har flyttet sig, for i bunden burde de simpelthen ikke kunne hoppe forbi kanten. Det tror jeg heller ikke, de har. Nå, det var egentlig bare sådan en, for at give lidt om, hvad bruger vi det her til? Hvad kan vi bruge det til? Og det samme er det jo i den i 6. Hvis man laver små kit klar, som egentlig bare er, nu skal det samles. Har man børnebørn, som laver noget, så kunne man jo lave nogle kuverter med nogle små projekter, som børnebørnene nemt kunne lave ved, at de laver et projekt i en kuvert. Man kunne jo også putte en lille spole i her med noget garn, som man skulle bruge. Hælde et par løse rensten i, hvis det var det, man ville. Putte noget shakerfyld i. Altså, der er jo masser af muligheder til, hvad man vil bruge det her til. Men jeg tror, det ville være super godt at lave til et projekt. Jeg kan faktisk vise jer lidt her. Det har jeg bare gjort i en større. Jeg skal bare lige finde den rigtige. Nu er vi i gang. Det her, det er et projekt. Det er, når jeg har karton i overskud, så skærer jeg cirkler. Og så kan jeg lave... der var nogen, der var røget ind i kortet her. Ups. Så kan jeg lave sådan et simpelt kort her, hvor jeg simpelthen skaber noget af min baggrund ved hjælp af cirkler. Så det er for eksempel et projekt for mig. Så har jeg et andet projekt, som jeg ikke lige helt ved endnu, hvordan jeg kommer til at lave. Så I kommer til at være en del af noget af det. Jeg kalder det Emma Børnebog. Og det er simpelthen sådan en alfabetbog, hvor jeg bruger noget af det her fra Bejline og Marianne Dyr. Det er derfor, jeg har lavet en masse Marianne Dyr. Der kan jeg lægge dejen i, mens jeg arbejder med det. Karton, som jeg skal bruge til at skære nogle ting. En lille vejledning. Skrive, hvad det er for et projekt, jeg har gang i. Og så simpelthen have det nede i denne her kuvert, indtil jeg skal videre i det næste step. Så det var egentlig bare sådan et lille forslag til, hvad man kan have i dem. Så kan det godt være, jeg bliver bedre til det, sådan, eller finder ud af præcis, hvad jeg vil bruge den til. Måske laver jeg flere æsker, hvis jeg vil det. Så kan jeg se, at der bliver skrevet årtidspynt. Ja, det kunne det være. At man gjorde klar til noget påske, til noget pinse, til noget jul, til noget sommer. Det kunne man sagtens. Så det er egentlig bare jeres fantasi, der sætter grænsen for, hvad er det, I skal bruge det til. Jeg giver idéerne, og så kan I fylde noget i det. Men nu vil jeg løbe, og så vil jeg sige, nej, det vil jeg da ikke. Jo, vi har fundet en vinder. Jo, jeg vil løbe. Og så siger jeg tak for nu. Tak fordi I kiggede med. Og som sædvanligt, så har det været enormt hyggeligt. Og jeg sætter enormt meget pris på, at I gider at være med. Så jeg sender lige lidt kærlighed afsted til jer.
Det har I også fortjent. I er jo så velopdraget og laver ikke noget ballade. Så det er så dejligt at lave live for jer alle sammen. Og jeg gør det gerne igen og igen og igen. Så jeg siger tak for nu, og vi ses. Hej hej.